Velkommen til den her udsendelse, hvor du kan blive klogere på søvnapnø. For snorken er ikke bare en irriterende lyd om natten, det kan faktisk også være farligt. Så kan man få hjælp af sådan en maske her på søvnambulatoriet i Sønderborg. Så træk lige vejret dybt, og så kom med indenfor. Jeg har taget masken med indenfor og kommet ind her hos Karin. Og Karin, hedder det her et søvnambulatorium? Ja, ja, det her det er søvnambulatoriet. Men det er ikke, fordi I sover herinde, vel? Nej, nej. Ikke ret til. Men I kigger på søvn, fordi det er det, det hele handler om. Søvnapnø, det ved du rigtig, rigtig meget om. Og hvor er vi henne? Er vi i halsen, eller er vi i næsen? Er vi i svælget, eller hvor sidder søvnapnø? Vi er over det hele. Vi er over det hele. Men vi er mest i halsen. Vi er der, hvis man kigger ind i munden, og man ligesom kan se, at drøblen hænger der, så er det der nedad. Det er der, at det ligesom lukker til. Det kan være forskelligt. Det kan være, at det er siderne, der ligesom klapper ind. Det kan være, at det er tungen, der falder tilbage og lukker af den vej. Eller det kan være længere nede, at strubelåget fylder for meget. Så der kan være flere forskellige strukturer, der er årsag til det. Men det, de alle sammen gør, det er, at de ligesom lukker pladsen af, så der ikke er plads til, man kan trække vejret. Vi giver folk noget registreringsudstyr med hjem, som de sover med om natten. Ja. Så de får et bælte på brystet og et bælte på maven, så man kan se vejrtrækningsbevægelserne. Så får de en dims på fingeren, der måler puls og hvor meget ilt der er i blodet. Ja. Og en dims i næsen, der måler, hvor meget flow der er der. Så skal man forsøge at sove med det. Ja. Og så får vi en registrering ud af det, som for eksempel kunne være sådan en som denne her. Ja. Og det vi er på jagt efter, det er, hvor mange og hvor lange pauser holder man. Mm. Ja. Fordi små, korte pauser, det gør vi alle sammen. Hvis vi vender os om, så holder man lige vejret og vender sig om og sådan noget. Så få pauser er normalt. Men 10-15 pauser derover, det er ikke normalt. Nej. Og det kan I så se på skærmen, når de kommer tilbage her til med deres registrering. Ja, lige præcis. Og det her ser ikke ud, som om man trækker vejret, eller hvad? Jo, det her ser super fint ud. Det her er på et tidspunkt, hvor den her person sover fredeligt, og hvor der ikke lige er søvnapnø. Og man kan se, det her det er de to mave- og brystbælter, man har, at trækker vejret ind og ud, ind og ud, ind og ud, stille og roligt. Ud. Men alle andre kurver er sådan relativt flade, så det her det er for mig et roligt billede. Ja. Hvis vi så går lidt længere frem. Hvis man så ikke har det så godt om natten. Så kan det jo være, at vi for eksempel går Vil man selv lægge mærke til det? Eller er det mest partneren? Nej, man sover. Så man opdager det ikke. Nej. Partnerne opdager det, måske. Ja. De kan også nogle gange godt sove for det, men som sådan opdager man det ikke. Nej. En gang imellem er der patienter, der fortæller, at de vågner op og har sådan en hvor de føler, at de ikke kan få luft. Og det kan man jo egentlig sige, det er jo rigtigt nok. Ja. For det er jo fordi, at de vågnede midt i den der proces, hvor det egentlig lukker lidt hvor til det halsen. Lidt til. Er det farligt, at det lukker til? Det er jo, man kan sige, det er jo ikke så hensigtsmæssigt, at man ikke trækker vejret. Men hjernen registrerer, at du får for lidt ilt, så aktiverer den muskulaturen og trækker det til side, og så kan du trække vejret frit igen. Ja, men så som sådan der er det ikke sådan, at man dør af ikke at trække vejret. Ej. Men det er farligt, at hvis man ikke gør noget ved det, for det her det er simpelthen for dårlig søvn, og det er farligt for dig og dit helbred. Mm. Så på den måde bør det behandles. Ja. Og det her det ser jo helt anderledes ud, end den det vi så helt anderledes før. Ud, ja. Og det her, der kan man se, trækker vejret ud og ind et par gange, og holder en pause. Trækker vejret, holder en pause. De her pauser, den her for eksempel på 28 sekunder. Og så kan man se på den her, den markerer, hvor meget ilt der er i blodet. Så kan man se, at pausen her, den giver en iltdyk. Altså en ilddyk i blodet, at man simpelthen mangler ilt. Så registrerer hjernen, du skal gøre noget, og så trækker man vejret. Og typisk så snorker man, når man tager de her dybe. Ja, det er klart, når man skal have fat i luften igen. Og man kan også se, at mavebælter, det hele reagerer på det her. Ja, men altså 28 sekunder, 29,3 sekunder, 28,2, det er næsten et halvt minut. Ja. Det er jo længe. Det er rigtig længe. At være uden ilt. Præcis. Ja. Og hvis man så for eksempel har, nu siger jeg bare et tal, 60 pauser i timen, så trækker, og de alle sammen er et halvt minuts varighed, ikke? Så trækker man reelt kun hvert halvdelen af natten. Ja. Så kan jeg godt forstå, at man er træt dagen efter. Ja. Det vil jeg også være, hvis jeg måtte få så lidt luft. Ja. Det synes jeg giver god mening, og det er også en belastning for kroppen. Hjerte og det hele er jo på arbejde. Ja, for træthed er jo invaliderende for os alle sammen. Bestemt. Ja. Ja. Og vi ved også, at der er en sammenhæng mellem hjertekarsygdomme og blodpropper og sådan noget, i forhold til, hvis man har søvnapnø. Kroppen er jo på overarbejde hele tiden. Præcis. Nu prøver jeg lige på den her på dig, så du kan prøve, hvordan der har sådan en maske på. Ja, og hvor den skal sidde over næsen og munden? Den her skal sidde over næsen og munden, men der findes også typer, der kun sidder på næsen. Ja, okay. Og den er nem at klikke på. Man skal jo egentlig gøre det her selv, ikke? Altså, skal man sove med det her på? Ja. Det sover man på? Ja. Altså, Karin, hvem er det, der kan få søvnapnø? Det kan i princippet alle, for det handler jo lidt om, hvordan man ser ud inde i sin hals. Mm. Føles den så nogenlunde behagelig for dig?
helt anderledes. Altså den slipper hernede. Den slipper dernede. Ja. Så kunne det jo godt være, at jeg ville vælge en anden maske til dig, hvis du skulle have den her med hjem og sove med. Ja. Men nu tænker jeg, for at du kan prøve, hvordan den fungerer, når man har den på, så prøver vi lige at sætte den til. Ja. Skal du prøve det? Men jeg bliver nødt til lige at høre, at man siger tit, at folk, der er overvægtige, de kan få søvnapnø. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt, at folk, der er overvægtige, kan få søvnapnø. Fordi det, der fylder fedt, der fylder ud på halsen, det fylder også indad. Så på den måde har de bare mindre plads. Ja. Men alle andre kan også få det, for det handler om, hvordan man ser ud nede i halsen. Så nogle gange er man jo bare bygget lidt lille der fra starten, og så vil man også kunne få det. Og så bliver vi jo lidt slappere med tiden i vores væv. Så det kommer også nogle gange med alderen. Ja, så begynder man at snorke, men det er jo ikke ens betydning med, at man har søvnapnø. Det er det ikke, nej. Nu prøver jeg at klikke den her på. Og det, der kommer til at ske, det er, at med det samme, du begynder at trække vejret, så aktiverer du maskinen. Ja. Og så lyser den her i displayet. Og så kan du mærke, at du trækker helt almindelig luft. Maskinen trækker luft ind i maskinen, og så sender den det til dig, og så puster den ud her. Så jeg skal bare trække vejret helt almindeligt? Du skal bare trække vejret helt almindeligt. Det er lidt kompliceret at snakke med den på, men det finder du nok ud af. Okay. Så går maskinen ud. Det er ikke fordi, den går i stå. Det er bare fordi, den tænker, nu sover du, og så skal vi have ro. Okay. Så nu prøver jeg at koble den på, og så prøver du at trække vejret. Nu kan du se, at maskinen starter. Og så prøver du at se, om du kan trække vejret stille og roligt. Så skulle du gerne kunne mærke, at du egentlig får luft nok. Det kan vi tage den af? Ja, du kan ikke snakke imens. Og det vælter ud med luft. Det vælter ud med luft, ja. Så giver man lige et tryk her oveni. Ja, den blæser simpelthen et kæmpe sådan et luftstød ind i min mund. Så man kan sige, man skal i hvert fald ikke, altså man løber ikke tør for luft. Man løber ikke tør for luft. Der kommer ligesom sådan et puff ind i, og vil det så gøre, at det bare suser ned igennem? Når du lægger dig til at sove og får de her pauser, så registrerer den, at trykket stiger. Den får ikke det der flow, der er nu, hvor du trækker vejret, det stopper ligesom. Ja. Og så skyder den med endnu hårdere kraft, end den egentlig gør, når du sidder her, så stiger den i tryk. Når man sover, når folk nu får sådan et apparat her hjem og skal sove med det her, hvad er reaktionen for dem? Synes de, det er ubehageligt, eller synes de, det er rart? Den er blandet. Mm. Der er nogen, det kan være både det ene og det andet, men det, de synes er rart, det er, at de vågner op næste morgen og er friske. Ja. Det synes de er rart, og det er det, der gør, at det for mange patienter er det værd at vende sig til at sove med den. Det der med, at man pludselig kan noget, man ikke kunne før, at man ikke sidder og falder i søvn, når man er i teateret, at man ikke bliver træt, når man kører bil på samme måde, at man ikke har brug for en lur i løbet af dagen, at man måske har lidt mere energi til at gøre det, man nu gerne vil. Så alt det overstråler, at man skal ligge og sove med den her på. Du har været med på Søvnambulatoriet på Sygehus Sønderland. Jeg hedder Dorte Callesen, og tak fordi du så med.